I den her video vil jeg bevise, at hældningskoefficienten, altså a for en lineær funktion, kan findes ved hjælp af formlen y2 minus y1 divideret med x2 minus x1. x1, y1 og x2, y2 er jo to punkter på en lineær graf, så vi kan skrive forskrifterne op for de to punkter. Det næste vi gør, det er, at vi vælger at trække højre siden herop fra højre siden hernede. Og da højre siden af funktionen her er lig med venstre siden, så kan vi i stedet for a gange x1 plus b bare skrive y1. Altså y2 minus y1. Det næste vi vælger at gøre, det er, at vi siger, at vi ophæver parenteserne her på højre side af lighedstegnet. Og når man ophæver sådan en minusparentes her, så skal man huske at skifte fortegn inde i parentesen. Så i stedet for plus skriver jeg altså minus b. Så kan vi se, at plus b og minus b, de går ud med hinanden, så dem kan vi strege ud. Og når a står to gange, altså a gange a, så kan vi vælge at sætte a uden for en parentes på den måde her. På venstre siden står stadigvæk y2 minus y1. Det næste vi gør, det er, at vi dividerer højre siden her med x2 minus x1, for på den måde at få a til at stå alene. Og når vi gør det på højre siden, skal vi også gøre det på venstre siden. Og tilbage står, at y2 minus y1 divideret med x2 minus x1 er lig med a. Og det var jo det, vi ville bevise.